Hej, jeg hedder Johanne. Jeg arbejder i e-vejledning og har lavet den her lille video for, at I får styr på, hvad det er, der sker før 15. marts på optagelse.dk og efter 15. marts frem til den 5. i 7. I skal søge med NemID, og I går ind på optagelse.dk og klikker på den pink fane. Det er muligt at søge i kvote 1 og kvote 2 inden den 15. marts, men efter den 15. marts kan man kun søge i kvote 1. Der er nogle ting, der er gode at være opmærksom på, og det vil jeg fortælle jer lidt om. Nogle af jer vil sikkert sidde og lede efter, hvor er det, jeg klikker, at det her det er en kvote 2 ansøgning. Den mulighed findes ikke, men jeg skal vise jer, hvordan I afgør, om det er en kvote 2 eller en kvote 1 ansøgning. Det er nemlig sådan, at nogle uddannelser kun optager kvote 2, mens andre uddannelser de har nogle kvote 2 kriterier, som I skal sørge for at opfylde, når I søger gennem optagelse.dk. Noget af det kan være erhvervserfaring, erhvervspraktik, militærtjeneste og barsel. Det kan også være nogle helt andre aktiviteter, som netop det uddannelsessted, hvor I søger, lægger vægt på. Det vil sige, før I går ind på optagelse.dk, så skal I være helt omhyggelige med at have lavet research på, hvad er det for nogle ting, som netop det uddannelsessted, I søger, lægger vægt på. I skal sørge for at se, hvad er det for en kvote 2 praksis, de har, og hvad er det, de lægger vægt på i udvælgelsen af kvote 2 ansøgere. Når I har tjekket på det, så udfylder I de felter, I ser herinde på optagelse.dk.